Hej med jer. Jeg vil i dag vise, hvordan at jeg laver noget nær det nemmeste konfekt, man næsten kan lave. Tre ingredienser bruger jeg, og det er så nemt. Det er, nu skal jeg lige se. Skumfiduser. Hakket chokolade. 100 gram chokolade. 60 gram skumfiduser. 60 gram saltede peanuts, og de skal gerne være saltede. Når det gælder skumfiduserne her, så har jeg altså lige taget sådan en stor basse her, som jeg har købt. Man kan også købe de her små størrelser, men jeg har købt de store, fordi vi kunne ikke få fat i de små, så det var sådan gav sig selv. Og så klipper jeg dem bare lige i stykker, fordi de skal nemlig gerne bruges i de her små stykker. Og det er så nemt det her. Det er simpelthen bare chokoladen, som jeg smelter. Jeg putter sådan cirka 2/3 af chokoladen i sådan et vandbad her. Det er sådan bare en skål, som jeg stiller over en gryde med vand ned i, som jeg har kogt op, og så sætter jeg den bare lige lidt på varmen igen, og så smører jeg chokoladen, eller rører chokoladen ud, til den smelter. Det gør den hurtigt, kan man se her. Og når det er sådan, at al chokoladen, som er her i, jeg har stadigvæk den her 1/3 chokolade tilbage her i skålen, og så smelter jeg bare lige den første 2/3 chokolade her. Det går lynhurtigt. Nu er alt chokoladen her i vandbadet, det er smeltet. Så nu tager jeg lige skålen af mit vandbad her og sætter den væk. Slukker for varmen og hælder resten af chokoladen i. Det er simpelthen den måde, jeg altid tempererer chokolade på, når det er sådan, at jeg laver ting, hvor det er sådan, at jeg skal bruge smeltet chokolade, fordi så får den en rigtig god konsistens, så den bliver flot og blank, når det er sådan, at det konfekt, eller hvad det er, man laver med det, at det er færdigt. Mørk chokolade, der kan man jo... Jeg bruger mørk chokolade her. 70% chokolade, og den, jeg har brugt, det er en rigtig lækker chokolade fra Valgrenat, men man kan bruge hvad som helst, man synes, der smager dejligt, så det er bare at vælge ens favoritchokolade, og det skal være en, man har lyst til at spise, sådan som den er. Og hvis man er mere til mælkechokolade, så er det det, man vælger, hvis det er sådan, at man gerne vil have en chokolade, hvor der er et eller andet smag i, karamel eller et eller andet, så vil den også være helt vildt god til den her opskrift. Så, nu kan I se, nu er den her chokolade smeltet, og den er helt jævn og ensartet i konsistensen. Så tager jeg simpelthen bare lige og blander de her to skåle sammen. Peanuts og skumfiduser. Whoops, ned i chokoladen med det. Og så skal der bare lige røres rigtig, rigtig godt rundt. Og sådan lige lidt hurtigt her, så at der kommer chokolade ud på hele balladen. Det er jo nemt det her. Sådan. Og så tager jeg bare lige sådan en bakke her med et stykke bagepapir på. Og så laver man sådan nogle små, jeg tager lige en ske. Og så laver jeg sådan nogle små toppe. Sådan der. Og når der er sådan, at chokoladen her, den så får lov til at stivne, så samler den sig jo sådan lidt om det hele, så det bliver sådan nogle små hapser, hvor at der er det her seje fra skumfiduserne, salte fra peanutsene og chokoladelækker fra chokoladen. Så er de her hapser færdige. De har fået lov til at så lige stå og tørre i omkring en times tid, eller sådan noget, 1 til 2 timer beregn det. Fordi så er de nemlig klar til at blive anrettet, blive spist. De er også super gode som en sød værtindegave, eller ja, hvis man bare julekonfekt, verdens nemmeste julekonfekt. De er sådan lidt Snickers-agtige, fordi de har jo den her saltet ved peanuts, seje skumfidus og chokolade. Så det er lidt, det er faktisk lidt opskriften på de nemmeste peanuts, eller Snickers, man overhovedet kan lave. Så hvis I vil med Snickers, vil I helt sikkert også være vild med dem her. Så rigtig god fornøjelse, og jeg håber, I kunne lide videoen og har lyst til at se flere. Og god fornøjelse med det hele. Ha' en dejlig dag.
De er mega gode.